Og så begynder vi endnu en gang væddeløbet med Monika og Tana. Tredje gang på grund af tekniske problemer. Wow. Ekstremt tekniske problemer lige nu med hesten, hva'? Hesten er utrolig frisk. Ja, vi redder lige rundt i voldmøjer. Dressurhesten, Tana. Uden sadel og kun i gribe med træktog. Og uden hænder. Meget professionelt. Fuldt trav. I vinder, jeg kan ikke se nogen konkurrenter i nærheden. Udover den her med den æder græs, så det... Ja, der er lidt der. Ja. Din konkurrent æder græs, så jeg tror, du vinder. Og der kom Tana i mål, og konkurrenten æder stadig græs.